Kan det virkelig være rigtigt, at vi moderne danskere skal lære at elske maden? Og findes der nogle madretter, som er mere befordrende for f.eks. erotik? Det skal vi se på i den her udgave af Fit Talk. Velkommen til. Velkommen, Tine Grandjean. Tak. Det er dig, der har skrevet den her bog. Meget smuk, også meget poetisk bog, hvad vi finder ud af lidt senere, om det her, at vi skal lære at elske maden. Hvorfor har vi ikke kunne finde ud af det? Jo, på mange måder har vi jo meget madnydelse, og danskerne har meget omkring den her hygge og maden og alt det her. Men i dagligdagen er det virkelig gået meget skævt for rigtig, rigtig mange ind i det her med mad. At vi kan elske. Nej, der er det også en pestilens for mange, vil jeg sige. Fordi mad er blevet sådan noget vældig, både meget krævende, fordi det ikke passer ind i en travl hverdag, men det er også blevet meget, man skal sige, med al den her sundhed og al den her kampagner, der er hele tiden om, nu er det farligt, og nu er det her farligt, og nu skal vi gøre sådan, nu skal vi gøre sådan. Så er vi blevet rigtig, rigtig forvirret og ved ikke, hvad vi skal gribe i. Samtidig spiser vi egentlig også, altså vores basis, hvad skal man sige, kostkultur i Danmark, den er ikke særlig god. Så vi har fået masser af sygdomme, kan man sige, og inden sygdommene er der masser af ikke velbefindende, ikke energi, træthed, utilpashed i kroppen. Så mad er på mange måder blevet også en pestilens. Men vi plejer jo ellers at bryste os af nogle af vores verdensberømte restauranter, at det er det skandinaviske køkken og sådan noget. Men du mener, det er det, der er gået af fløjten i dagligdagen, og så importerer man bare en masse dårlig mad? Jamen, restauranter, det er jo en lille bitte gruppe, der går ud på restaurant, så okay. Det er på en måde ikke målbart for vores sundhed eller vores gastronomi, tænker jeg. Jeg tænker det her med, hvordan hænger det sammen i dagligdagen, hvor meget orker vi, hvad har vi lyst til, og så er der på en måde også den der modpol af mennesker, som går rigtig, rigtig meget på sundheden, og hvor de spiser alting og gør alting for sundheds skyld, og hele tiden har for øje, er det her nu sundt, og er det her nu sundt, og det her nu sundt. Og det er på en måde sådan en overfokus. Og man kan sige, at det bliver manifesteret for eksempel i alle de mennesker med spiseforstyrrelser, og de findes i tusindvis. Ja. Og der for dem er maden en pestilens, men der er en stor gruppe, som bare har nogle rigtig, hvad skal man sige, fastlåste og fordrejede og skæve bevægelser ind i det her med mad, for hvem det er rigtig, rigtig svært at navigere i. Så man kan sige, at din bog Elsk maden, det er sådan et modpol til sundhed for sundhedens skyld? I høj grad, ja. Det er ikke fordi, jeg går vældig meget op i sundhed, men at det skal være sundhed for sundhedens skyld, det bliver sådan endnu en præstation. Vi har rigeligt med præstationsparametre, og så når vi kommer hen også her og skal præstere i noget helt elementært, så bliver det på en måde også en belastning, en opgave, frem for noget, der er sjovt, noget som der er naturligt. Det jeg tror, jeg gør her, den her bog faktisk, i bogen, der nævner jeg faktisk ikke noget om sundhed. Det er sund mad, men jeg prøver at rette fokus hen på glæden og fornøjelsen. Og så fordi jeg kunne tænke mig, og det jeg synes, der er brug for nu, det er, at vi går hen og får skabt noget naturlighed omkring sundhed. Hvor det skal ind hos forældrene. Vi skal ikke tale så meget om sundhed, vi skal ikke tale så meget om kurer, vi skal ikke tale så meget om, nu er det januar, og nu har vi holdt jul, og nu skal vi sådan og sådan, nu skal vi virkelig spise. I virkeligheden, så skal vi bare gøre tingene. Og lige så stille få det naturligt ind i børnene, så ikke de hele tiden skal have det som en opgave, men at det bare er naturligt, det er sådan, man gør. At man laver mad, for eksempel. Så ja, vi skal finde lidt tilbage i roen, men kan vi overhovedet det? Som du siger, internet, en strøm af information og nyheder, en travl hverdag, trafik på Lyngbyvejen, og så videre, og så videre. Er der tid til det her? Eller det er det, vi skal finde os tid? Det er det, du vil have? Jeg mener bestemt, at vi er nødt til at finde os tid, fordi at vi bliver rigtig, rigtig dårlige uden at tage os tid til maden, uden at få spist ordentligt, så går det ud over vores krop. Vores krop har, altså man har i mange år sagt, at det ikke har noget betydning, hvad vi spiser til. Nu får du noget medicin, hvis du har en eller anden sygdom. Men faktum er jo, at hvad vi spiser, det påvirker vores krop kolossalt. Så faktisk kan du hente noget energi ved at begynde at interessere dig for det. Du kan også hente noget samvær, noget nærvær med de mennesker, du vælger at lave mad med. For det er jo på en måde også, når man har forældre med børn, ikke, så skal børnene passiviseres, mens man laver mad. Prøv at have børnene med ind og lave mad. Jeg har lavet mad i en børnehave, og jeg havde 3-årsbarn til at stå og skrælle gulerødder og skrælle kartofler. Og børnene lærte det lynhurtigt, og de hyggede sig, og du får historier og fortællinger, når man står der i køkkenet. Og det kan du også gøre med dine venner og med din kæreste. Og det med at appellere til, at vi faktisk laver noget, i stedet for, at vi skal have det overstået, så vi kan komme hen og slappe af på sofaen bagefter. På en måde bliver der sådan noget mellem høj aktivitet og foretage sig ingenting.
hvor i virkeligheden det med at lave noget, man hygger sig med, og hvor samtalerne sagtens kan flyde imens. Og egentlig synes jeg også, at samtaler tit flyder meget lettere og hyggeligere, når man sysler lidt. Ja. Frem for, nu skal vi sætte os ned, nu skal vi tale, så kan kvinden stå, nu vil hun gerne lige tale om noget, ikke? Og manden bliver helt bleg, fordi det har vi set 1000 gange i film, ikke? Mm-hmm. Og det er hentet ud i virkeligheden. Så det med at få sysle, kan man godt kalde det. Men i Elskmaden er der jo en undertone eller et oplæg til også erotisk samvær, som maden kan være stimulerende til. Hvad er det for en type mad, som kan være befordrende for et tættere samvær, et intimt samvær? Ja. Hvis du spørger mig, så er det mad, som der giver et energi. Mad, som der gør, at du ikke har lyst til at lægge dig hen i sofaen bagefter, fordi du er træt og oppustet. Det er sushi i stedet for en stor rød bøf, eller? Ja, og friske salater og grøntsager, men også rigtig lækker kød, og det behøver ikke være dyrt kød, men altså gode retter og fiskeretter og ting og sager. Mad, der giver os næring, fordi vores næring og vores vitaminer og mineraler, alt det har afgørende betydning for, om vi har energi. Mm. Og man kan sige, om det egentlig befordrer, eller om det i virkeligheden bare bringer os væk fra en enorm træthed, fordi det er helt sikkert trætheden og ugideligheden, den er jo med til at lægge en låg på alt. Mm-hmm. Og tv'et er med til at lægge låg på alt, ikke? Ja. Det må vi sige, selvom vi sidder i et tv-studie nu. Og der er ikke noget galt tv, det er noget med doseringen, ikke? Ja, det er doseringen. Altså, der peger du på noget centralt, så det er simpelthen, at man kan godt gøre mange ting. Man kan gøre det med måde, og så skal man måske prøve at få en sanselighed med ind. Det er den, vi lidt har glemt. Ja. Ja. Og det er derfor, det sådan lidt erotiske element kommer ind. Er det et smart greb, du har fundet på for nogle år siden at sige, nu kommer der en del erotisk litteratur, så kan vi også lave en lidt erotisk kogebog, eller hvordan? Hvor kommer I? Jeg var faktisk i gang med den her inden at den erotiske kultur kom, eller boglitteratur, men nej, der er jo afrodisiaka, som man siger, det er befordrende. Ja. Og som jeg mener, jeg har skrevet det i foråret, at det er ikke videnskabeligt bevist, eller det er ikke i foråret, det står under det her med afrodisiaka, der har jeg skrevet, at det er jo ikke bevist, man kan ikke bevise det. At for eksempel muskatnød stimulerer potensen. Aha. Så ved vi det, drenge derhjemme. Nej, den går ikke. Men som jeg så har skrevet, at vi kan jo ikke, altså videnskabelig dokumentation, det er jo ikke svaret på alt, det er jo ikke den hele sandhed. Nej. Og det jeg gør, det er, at jeg bruger det som en ramme, som inspiration til at drage nogle nye ting ind, og til at have opmærksomhed, til at komme væk fra karry, paprika, salt og peber, ikke, som er lidt det, vi kan. Ikke? Mm. Så man kan bruge det som en inspiration, som en ramme. Det at have rammer er faktisk noget, der er rigtig, rigtig fint til at turde våge sig i gang med at skabe noget. Hvis der er for meget og for hvide rammer, så mister vi på en måde grebet. Mm-hmm. Men jeg bruger det som en vej ind til det. Altså, vi har jo altid, det kan jeg da i hvert fald huske i min barndom og ungdom, altså vi har altid sådan skilet lidt til det sydlandske køkken, det italienske køkken, eller Spanien, eller Portugal, og sådan med lidt mere lidenskaber og temperament og så videre. Kan vi det i Danmark overhovedet? Ja, det kan vi sagtens. Mm. Men jeg tænker, at det er noget, man altid kan finde inspiration til. Ja. I Italien, der tænker jeg, der er det jo sådan meget, det ligger meget, meget lige under huden på dem, ikke? Hvor vi skal måske grave lidt dybere, for det ligger ikke så meget i den danske pæne kultur, hvor vi går rigtig meget op i at opføre os pænt og holde alle vores pligter og alle de her ting, hvor på en måde så kommer maden ofte til sidst, ikke? Ja. Jeg tænker, at vi sagtens kan det, men vi har altid brug for hvad skal man sige, inspiration, og det kan vi jo hente i alle mulige ting. Mm. Du har tidligere, for 5 år siden, skrevet den her bog fra barnløshed til frugtbar. At en masse kvinder har problemer med at gravide. På en eller anden måde, så er der jo en sammenhæng mellem de her 2 bøger. Prøv at fortælle lidt om det spand, der er i de 5 år. Også i forhold til den udvikling, du synes, og i din egen karriere. Ja. Det er jo ikke som sådan, der er ikke nogen tænkt sammenhæng, men det er jo meget sjovt lige at se tilbage. Jeg skrev en bog om barnløshed, hvor så kommer en her, hvor jeg har sådan lidt erotikken med, fordi jeg oplever, at vi er blevet trætte og dorske og ikke orker at være sammen. Jeg er ernæringsterapeut, og bogen der var begyndelsen på min ernæringsterapeutiske karriere. Den var mit afsluttende speciale, som blev udgivet nogle år efter, jeg blev færdig. Og den handler også om hormonelle problemer, som er årsagen til, at man kan udvikle det, der hedder PCO, som er det, den bog handler om, kvinden, der bliver ufrugtbar på grund af hormonelle ubalancer. Og de hormonelle ubalancer, dem er der masser af dokumentation for, at man kan genoprette via kost.
Og det var det, jeg skrev om. Og det kan man sige, den nye bog her, den lægger sig op af også, at den kan man godt spise efter og blive bedre balanceret. Hvad er det for noget kost? Lad os lige slå det fast igen, hvis der er nogen, der sidder i tvivl. Hvad er det, hun snakker om? Er det klid? Er det nødder? Og er det i forhold til PCO, så handler det om, den her kost, der er meget, meget få kulhydrater, ikke ret meget brød, pasta, ris, sukker, ingen sukker overhovedet. Fordi det går ind i den her blodsukkerubalance, som skaber sådan en lavine af problematikker omkring insulin og kønshormoner og sådan nogle ting. I elskmaden, der er det jo sådan mere, at der er nydelsen også med, der er desserter med, og der er brød med, men der er masser af grøntsager, der er altid masser af gode ting i os. Der er også kager, altså det er jo fordi, at på en måde, hvis vi udskiller det hele, så oplever vi hele tiden at blive marginaliseret i det liv, vi går ud i, som er sociale, som også læner sig op af de andre ting. Men i virkeligheden, så tænker jeg, at vi kan alting, hvis bare ikke vi havde levet af sodavand og pastaretter. Tilbage i 90'erne, midt-90'erne, der kom den her spise pasta-salat med brød til og ingen fedt. Og det har virkelig skabt rigtig meget på styr i de danske kroppe. Det var en signalforvirring simpelthen? Eller? Det var en kæmpe fejltagelse. Okay. Biokemien i kroppen fortæller alt, og den videnskab var der også dengang. Og der gik det jo helt galt med, og man kan også se, at fedtforbruget faldt, men vægten den steg på folk. Ja, det virker jo paradoksalt. Og nu kan man så sige, at vi måske næsten er kommet i en anden grøft, hvor folk lever efter paleo diet eller efter raw food diet og alle de der forskellige kurer, der popper op. Ikke? Men de gør noget alle sammen i, at de marginaliserer, de trækker os ud af den familiære sammenhæng, den sociale sammenhæng, hvis ikke vores venner med på det beat der. Så lander man pludselig med at skal sørge for sin egen mad, uanset hvor du går hen. Og det er jo måske ikke hensigten. For der er rigtig meget, også kropsligt, ind i det her med nydelse. Altså, du kan mærke din krop. Det bedste eksempel, jeg kan bruge, det er det her med, hvis du ser en gyserfilm, så bliver du svedig i håndfladerne, og det dunker, og du bliver sådan anspændt, og musklerne og hjertet og det hele. Ikke? Det er jo en kropslig reaktion, du har på noget fiktivt. Du ved, det er fiktivt. Så forestil dig at have selvfølgelig fortyndet dosis, men den her med maden hver dag, at det skal være, fordi jeg ikke skal blive syg, og det skal være, fordi jeg ikke må blive tyk, og det skal være, fordi den anspændthed, du så skal igennem 5 gange om dagen. Hvorimod, hvis du kunne gøre det med glæde, fordi det smager dejligt, men at du stadig har lært, at du ikke kan leve af pasta og hakkekød kun. For det er jo sådan, altså jeg synes, maden er foldet ud de seneste år, men derfor havde vi mange år, hvor den bestemt ikke var foldet ud. Og der er en stor gruppe mennesker i dag stadigvæk, hvor den er forholdsvis snæver, ikke? Jo, det må man sige. Og hvor der er det, hvor vi ikke orker, men jeg tænker, vi fornægter jo grundlaget for vores eksistens. Altså ved ikke at orke maden. Vi glemmer at leve, mens vi lever. Ja. På det område. Og det er jo basalt for os, som du selv sagde. Det er fuldstændig basalt. Vi er bygget af vores næringsstoffer. Det er hver eneste celle i dig, den kan kun bestå af det, du indtager. Ja. Ganske enkelt. Og dine hormoner, de er ud af de betingelser, vi giver dem. Og det er jo så både ernæringsmæssigt, men det er selvfølgelig også mentalt, psykologisk, følelsesmæssigt. Som jeg sagde med det kyserfilmen, ikke? Ja. Så er det meget også vores tilgang til det, vores tanker omkring det. Og der, hvor jeg virkelig har reageret, det er den her med, når man spiser et stykke chokolade, så har man syndet. Og det der synd, det var noget, der ligesom også kom meget af i 90'erne, ikke? Så lige så snart man spiste 3 nødder, fordi der var fedt i, så havde man syndet. Og det er jo en sjov tilgang at have til mad, ikke? I dag ved vi, at kakaobønnen er ekstremt sund, meget rig på antioxidanter og næringsstoffer, ikke? Det er ingen synd at spise et stykke chokolade. Nej. Men det er selvfølgelig dumt at spise 200 gram om dagen. Så har vi den igen, alting med måde. Ja. Tine, du har jo en digterisk åre. Fordi det er jo en meget smuk bog, meget billedrig og let og spændende opskrifter. Men du har også kombineret det med nogle digte. Ja. Fordi du faktisk også har digtet en hel del, og så har kombineret på en fin måde mad og digteri. Jeg synes, vi skal prøve at have et eksempel omkring pesto. Ja, det er lige finde den her. Som jeg gerne vil have, du læser op for seerne. Ja. Fordi der kan man få lidt en fornemmelse af tonen i bogen, og egentlig den holdning, som du har, som jo ikke er provokerende eller noget, men faktisk meget bydende. Ja. Og hjertelig. Det er noget med at vække sanserne, ikke? Ja. Altså, vi kommer ind et andet sted end alle kravene. Ja, præcis. Så her kommer Tine Grandjean med et digt, som hedder Pesto. Pesto. Jeg laver pesto til dig. Blanke hvidløgsfed mellem mine fingre presses nænsomt. Basilikum på mit bord plukkes stille ind.
pinjekerner i min hule hånd, friske dryp af citrussaft og et brus af havets salt. Guddommelighederne forbinder sig blidt i min Carrara marmormorter. Med olivenfrugtens saft. Jeg klæder min finger i grønt. Tungen slanger sig i lyst. Slikker, smager, sanser. Snart vil du indtage min pesto og lidt af mig. Du fuldender min gave til dig. Meget smukt. Det kan I altså læse om, og der er andre digte også i bogen Elsk maden. En af de ting, som du også har gjort noget ud af, selvfølgelig både i forhold til de råvarer, man kan spise og sådan noget, det er naturen. Ja. At leve i naturen og gå ture og sådan noget. Prøv lige at fortælle os, hvorfor er det vigtigt? Har vi også glemt det? Ja, det har vi i høj grad glemt. Ja. Det har vi, ja. Det er taget med her, fordi at for at vække det her med urinstinkterne, i virkeligheden holder vi, altså hvis vi ser tilbage i vores liv, så er de største oplevelser, mennesker har tit noget, der foregår ude i naturen. En eller anden naturoplevelse, som når jeg har talt med rigtig mange mennesker om det. Og det der med at komme ud og være sammen, for eksempel på en vandretur eller et bål udenfor om aftenen og bålmad og sådan noget, det er på en måde meget, meget enkelt og meget omgærdet med stor, stor nydelse. Og jeg tænker, at vores urinstinkter, dem har vi jo stadig. Og vores urinstinkter, de er jo faktisk lige præcis mad og formering og natur. Så ja, jeg tænker det som rigtig vigtigt. Og jeg tænker det også i virkeligheden hvis vi skal tænke ind i sundhed, det her med, at naturen er også kommer noget bevægelse ind, ikke? Ja. Og igen, som at stå og sysle med at lave mad, har man en anden samtale. Når man går, når man vandrer, har man nogle andre samtaler, end når man sidder i sofaen overfor hinanden og skal starte en samtale, ikke? Men den her det er noget med nogle måder at være sammen på. Ja, og den her helhed, tror du, det er muligt? Altså nu giver du dit besøg, andre giver et besøg. Det er nærmest sådan en sundhedsjungle, kan man jo sige, med alle mulige idéer og forskellige vinkler til det. Tror du, det er muligt, altså, at vi kan ændre samfundet hen i den retning? Ad åre? Ja, det tror jeg bestemt, det er. Ja. Jeg tænker jo ikke, at man skal gå i gang med det hele på en gang og gøre alting. Jeg holder meget af proces, men man begynder at åbne nogle andre kanaler. Det tænker jeg, det er rigtig vigtigt, og jeg tænker, at intet andet er muligt, fordi at vi er påvirket af, også rent hjernemæssigt, fysiologisk, at vi er vældig, vældig påvirket af det der tempo, der kører hele tiden. Og der er noget at hente et andet sted, som vi får et større og større behov for. Og jeg synes også, vi ser det i de der forskellige... Altså lige nu følger jeg meget en også, at hun har været meget fremme og lige udgivet en bog omkring det her med at flytte ud i skoven. Altså de følger den, gør den 100%, og det er der ikke ret mange, inklusive selv, der ikke er parat til. Men der er jo noget at hente i den her natur, og der er et sted, hvor vi ikke kan blive ved med at holde til den måde, vi kører på. Nu har vi også haft krise her i samfundet nogle år, og den her evige vækstfaktor, vi kan jo ikke blive ved med at stige. Vi kan ikke blive ved med at vokse og producere mere. Nej, uden at der kommer arbejdsløse, uden der kommer frustrationer, barnløshed og skuffelser. Ja. Altså, der er på en måde, at noget andet er nødt til at ske, men jeg forestiller mig ikke sådan en revolution. Jeg er heller ikke til sådan nogle utopier, men jeg tænker, der er nødt til at blive væk på noget andet. Vi har også massivt mange, altså vi taler om epidemi ind i det her med depression, angst, stress. Ja. Og det er der jo en grund til. Og den tænker jeg, den både er ernæringsmæssig og samfundsmæssig, arbejdsmæssig, relationsmæssig. På en måde har vi heller ikke tid til rigtig at være sammen, vel? Altså med ens venner og sådan, lad os se, hvornår kan vi få det booket ind. Og det er i hvert fald noget, der skal ringes og sms'es og konfereres om. Ja. Og planlægge 6 uger i forvejen, for der er et hul i kalenderen, ikke? Ja. Altså jeg husker tilbage i min barndom, der kom naboen forbi, og altså, der var sådan en helt anden... Der opstod meget, relationer i det kvarter, man boede. Naturligt ind i dagligdagen, ikke? Et træk, man måske også ser i Asien, hvor der står en gryde og koger hele dagen, og der kommer folk forbi, og hvor mad betyder meget, meget mere, end det gør i den vestlige verden. Ja. Tror du, at danskerne er parat til det her? Altså, mærker du et stigende behov? Altså, der er en erkendelse i den danske befolkning om, at vi har faktisk et problem, vi skal have gjort noget ved, hvis vi vil have en ordentlig tilværelse. Ja, det mærker jeg rigtig meget, og det gør vi som ernæringsterapeuter, fordi der er mange mennesker, der ikke bliver hjulpet af medicinen. Ja. Og det er inden for alle mulige sygdomme. Ja, og der er mange mennesker, der får bivirkninger af medicinen, og der er mange mennesker, som ikke bryder sig om at tage medicinen. Og så er der rigtig mange, som tænker, jamen hvis du har en tarmlidelse, så må det have noget med din mad at gøre. Eller min mad, tænker de.
Og så søger de hen, hvor de kan få hjælp til det. Fordi der er lægerne, de er uddannet i medicin, og det er de rigtig gode til. Men måske der mangler en kobling. Måske vi kunne vokse meget mere, hvis vi arbejdede sammen. Mm-hmm. Mm. Der sidder garanteret en masse mennesker og siger, Gud, hvor har hun dog ret, Tine Grandjean. Hvis du sådan her mod slutningen skulle lige sådan give 3 gode råd, 3 gode tips til sådan nogen som mig for eksempel, der egentlig også burde tage lidt fat i en fortravlet hverdag. Hvad skulle det så være for nogen? Mm. Spis mange flere grøntsager. Ja. Og bevæg dig. Ja. Og sørg for også at være glad hver dag. Altså lav noget, der gør dig glad. Ja. Ikke kun arbejde, sørg for at have et eller andet, hvor på den måde kan få brugt flere af dine hjernedele. Altså vi har en højre og en venstre hjernehalvdel og en tilbøjelighed, så vi bruger den ene rigtig meget, ikke? Altså fordi vi simpelthen arbejder for meget? Rationelle, ja. Og vi skal være hurtige og logiske og rationelle og handlekraftige, ikke? Mm. Men der er jo rigtig meget at hente ind i det skabende. Men der vil jo sikkert være nogen, der sidder og siger, jamen jeg ved ikke rigtig lige, hvad det er, der gør mig glad. Altså, Så må de i gang med at undersøge det. Tænk tilbage på oplevelser i livet, men gå i gang med at undersøge det. Ja. Så kig på sig selv. Prøv lige at kortlægge, måske, hvor står jeg nu? Hvad er det egentlig, jeg gør i min dagligdag? Hvad er det for nogle små ting, jeg måske kan gøre bedre? Ja. Det er egentlig det. Og jeg har den energi, jeg gerne vil, og sådan nogle ting. Altså, er min krop og jeg egentlig sunde, og arbejder vi sammen? Mm-hmm. Eller har en krop, der modarbejder mig? Ja. Det er det, mange de føler, ikke? Mm. Vi får at se. Ja. Elsk maden hedder bogen af Tine Grandjean, og den kan jeg kun anbefale. Der er i hvert fald også nogle gode opskrifter. Om det så fører til bedre erotik, det kan være, at fremtiden vil vise det. Det var i hvert fald en fornøjelse at have dig. Tak fordi du kom. Og det var denne her udgave af Fit Talk.